Ja, hej kære modelbanevenner. Jeg hedder Runar Lynggaard, og i dag har jeg valgt at lave en talevideo, og så synes jeg også lige, I skulle se, hvem jeg er. Nogle har efterspurgt, hvordan jeg ombygger gamle Märklin-lokomotiver til digital drift, og eventuelt optimere dem med så store højttalere som muligt, hvis det er det, man ønsker. Jeg vil i dag vise, hvordan man ombygger nogle gamle MY'er. Jeg foretrækker, hvis der skal være plads til moderne elektronik, dekoder og højttaler osv., så foretrækker jeg faktisk de gamle Märklin-modeller, der har motor i bag, altså de gamle 5-pole eller 3-pole motorer, i frem for dem, der har midtmotor. Dem, der har midtmotor, er ikke så lette at få plads til en masse ekstra udstyr i. Så i dag der vil I se, hvordan jeg ombygger et par gamle MY'er. I det tilfælde her er det 1106 og 1112, og efterfølgende vil jeg så lave en video, der viser den kørende på mit anlæg. Ja, så jeg håber, I vil nyde videoen, og ikke håber, den er alt for langtrukket. Jeg har prøvet at gøre det så godt som muligt, og alligevel at vise alle de detaljer, der skal med. God fornøjelse. Ja, vi skal have digitaliseret en gammel Svend her, MY 1106, og vi starter med at skille den ad, skrue overdelen af. Og det er jo ikke raketvidenskab, så det foregår simpelthen bare sådan og sådan. Så tager vi den der, og så kan man pille overdelen af, og så kan man se, her har vi den gamle motor og den gamle omskifter elektronik, og det skal vi så have demonteret ved at løje ledningerne af og have fjernet lygtekontrollen her. Så det begynder vi på nu. Ja, og her har vi så de afmonterede dele. Den gamle 3-polede motor, den har sikkert gjort det godt på et tidspunkt, men det får vi ikke brug for mere, så det er til brugkassen. Når det gamle elektronik er fjernet, så skal vi have fjernet de her lysholdere, lampeholdere, så vi kan få monteret noget LED-lys. Det vil jeg gøre nu. Først vil jeg lige fjerne de her skruer. Sådan, så vi får lidt mere plads at arbejde på. Så tager vi en lille skruetrækker, bøjer de her flapper. Ja, de sidder jo godt. Sådan, så kommer de ud. Det gør vi selvfølgelig også i den anden ende. God idé lige at fjerne. Det her er ikke MY 1106. Det her det er faktisk MY 1112. Men fremgangsmåden er det samme. Jeg fik ikke lige lavet en optagelse, da jeg lavede 1106, så nu kan jeg lige vise, hvordan jeg gør det her. Så begynder det at ske lidt. Vi bøjte det. Det gjorde vist. Men det er jo også bare blik. Vi kan rette det lidt igen. Sådan. Så er der ikke sket en stor skade ved det. Ja, hvis motoren har kørt længe, det har den her jo nok, så skiller jeg den ad. Og så renser vi den i noget SR24. Det er sådan et produkt, man kan købe på nettet. På nettet og andre steder. Kan I vise det? SR24. Man kan også bruge det som dampolie til damplokomotiver.
Og det er fremragende til at rense snavsede dele, såsom hjuldrev. Vi piller lige kullene ud. De kommer der, de ser jo rigtig fine ud. Så nu har jeg altså motoren her, og I kan se, at der er sådan lidt gammel snask og snavs. Den her del tror jeg ikke er så vigtig. Den kan man lige rense med en vatpind. Ellers så laver vi lige et lille svømmebad her. Lægger det ned i, og så kan det ligge der et stykke tid og trække. Ja, og gemmer vi lige de andre ting. Hvor skal vi gøre det? Jeg plejer at have nogle små bøtter. Jeg har en lille bøtte her. Der kan vi putte det i, så det ikke bliver væk. Ja. Så vi løjer lidt ledningen af her. Jeg kan godt lide lige at sætte nye ledninger på, når jeg nu alligevel skal i gang. Lad os lige kigge på, hvordan det her har det. Vi skal have noget stelkontakt. Ja. Og den har jeg været i gang med før, kan jeg se. Fordi jeg har lavet en stelledning på her. Hvilket altid er en god idé. Så sikrer man til optimalt dreje. Hjulen her har det fint. Det vil vi ikke gøre noget ud af. Ledningen her, det er godt nok egentlig tykke. Men det går nok med det. Så når jeg gør sådan en emyr klar til den helt store, skal jeg passe på de her små. Sådan. Så det, der er vigtigt, det er, at det her er rent. Og hvis ikke det er helt rent, så kan man gøre det, at man bruger en glasstift. Så kan man rense det meget effektivt. Så kan man selvfølgelig også lige rense modpolerne her. Så får man optimal stelkontakt. Ja. Kan købes på eBay til næsten ingen penge. Og det, der nu er vigtigt her, det er, at nu har vi sådan en tom ramme her. Og den har altså fået lidt knop, skal jeg se. Ja, vi skal passe på. Den må ikke ændre form jo. Sådan. Det skulle være der nogenlunde igen. Ja. Så vil jeg fjerne alle overflødige dele. Det vil jeg godt lige vise, hvordan jeg gør. Den her, jeg har valgt ikke at skære den af, fordi der er et kæmpe hul her. Så hvis man nu lægger den ned her, så dækker man lidt det hul. Den her vil jeg også fjerne. Det er en pluskontakt. Den får vi ikke brug for. Og når den store højttaler skal ned og ligge der, så er det vigtigt, at der ikke er mere i bunden her end højst nødvendigt. Ja, som I kan se, så er alt blevet afmonteret. Fuldstændig stribet. Alle de der dele, der har ravet lidt op, er gjort plan med underpladen. Og så bliver der plads til den her højttaler. Den her 50-343. Den er meget stor. Den skal I se. Den er præcis designet til, at den kan ligge her. Fantastisk. Det man skal passe på, når man monterer alle de andre dele, det er, at der ikke er noget, der kommer til at berøre den her del. Fordi så forvrænger højttaleren, og det er meget hørbart. Så den skal altid være fri. Så jeg vælger at lægge den bagerst, fordi der kan godt komme noget fra dekoderen op i loftet, der kan komme lidt tæt på her.
og så plejer jeg lige at forebygge det på den her måde. Der skal også være plads til en førerrumsindretning, så derfor skal den rykkes pænt langt bagud, så langt som det nu er muligt. De her to, dem saver jeg af. Der er ingen grund til, at de er der. Og så får det lige en gang dobbeltklæbende, og så sætter den fast i bunden her. Den passer lige præcis. Det eneste problem, det er, at stikforbindelsen til ledningen sidder der. Og ja, det kan godt betyde, at jeg skal fræse lidt i kanten her. Og det gør jeg så bare, fordi så der ikke bliver noget gnidninger med ledningen, at den eventuelt bliver vredet over eller krasset over, eller isoleringen bliver filet af. så det er sådan lige en helgardering der, men det kan godt gå. Ja, så har vi fået filet den en lille smule her, sådan at højtaleren kan ligge her, uden at ledningerne kommer til skade. Det ser fint ud. Det kan sagtens lade sig gøre. Nu vil jeg lige lægge lidt dobbeltklæbende tape i bunden. Vi har sådan 2 små løgninger lige der. De har 2 spidser, 2 toppe, og de skal altså files lidt ned. Hvis de er for høje og rammer, så kortslutter det, så har vi en dekoder, der er kaput lige med det samme. Så når den nu ligger her, så kommer det jo lige nøjagtigt til at ske, at den vil ligge ned på noget materiale der. Og det kan man forebygge ved lige at sætte et lille stykke tape på. Sådan. Og så tager vi lidt dobbeltklæbende. Sætter vi den der. Og sætter vi der. Og ja. Så sætter vi den her. Sådan. Og der sidder den altså godt. Sker ikke noget ved det. Sådan. Og ledningerne er stadigvæk fri bevægelige. Der kan man lige lidt flat hejsklæber lige her. Eller varm lim hedder det vel på dansk. Så er bunden for så vidt færdigt. Jeg mangler selvfølgelig at rense delene. Den her skal ikke renses. Det vender vi lige tilbage til senere. Ja, jeg kan lige vise her, at jeg har boret et lille hul til stelkablet og til den strømførende ledning. Jeg har igen løjet et stelkabel på hernede. Det er det sikre, fordi så får vi stel placeret det rigtige sted, nemlig lige ved hjulene. Og så kan man sætte den her på, trække lidt i de her to, og så får vi strømmen op her. Og eftersom vi har dekoder i taget, så plejer jeg lige at lave en stikforbindelse her, og lægge her. Og det her, det dækker jeg selvfølgelig lige over med noget dobbeltklæbende tape, stadigvæk så der er bevægelighed, og det får jeg se lidt senere. Ja, næste skridt, det er så pille de gamle lysleder ud. Det gør jeg simpelthen ved lige at trykke lidt på dem. Det plejer i hvert fald at være nok. Jo, der kommer den ene. Den anden. Og den tredje. Det gør vi selvfølgelig i begge ender. Ja. Nogle gange, så ser de bare rigtig godt fast. Sådan. Så er de ude. Så nu har vi altså hul igennem. Det kan I se her. Yes. Og stadigvæk det er MY1112, men det var samme princip, jeg brugte i MY1106. Det man så skal,
så skal man bruge en lysleder. Og de ser sådan her ud. Det er 2,5 mm. Og de 2,5 mm passer ind i hullerne på hjemmehjørnet. De skal files en lille smule, men jeg har prøvet med 2 mm, og det er for lidt. Så skal jeg dem til i cirka 4-5 mm længde, indtil jeg har 6 styk. File dem til, sætte dem ind i hullerne, og som regel er det nok at skubbe dem ind. De holder sig selv faktisk. Så det er næste skridt. Ja, så er lyslederne på plads, og som sagt, så holder de sig selv. Næste skridt, det er så at finde de små LED-lys. Det skal være nogen med både hvid og rødt på de nederste, og kun hvidt på den øverste. Det vil jeg også vise lige om lidt. Ja, som I kan se her, så er de lidt matte, og det er selvfølgelig, fordi jeg har filet lidt på dem. Det kan vi så senere udbedre med lidt klar UV-lim. Det vil jeg også lige vise. Så bliver de blanke igen, og så kommer de til at se rigtig ud. Se så, her har jeg gjort en lille førerrumslampe klar. Det er sådan en lille 1206, tror jeg den her. Det man skal passe på med her, det er, at den ikke får forbindelse til den metaloverdelen, så jeg giver den lidt varm lim her. Lille klat varm lim. Det plejer at kunne fiksere den. Så skal vi bare lige have den til at vende rigtigt. Og så sætter vi den fast hernede i loftet. Sådan. Så der skal ikke trykkes for hårdt. Vi skal ikke have nogen forbindelse der til noget metal. Hvis den får forbindelse til metallet, så springer den med det samme. Ja. Se. Fordelen ved varm lim, det er, at det tør med det samme. Sådan. Så kan vi sætte de to fast til printet, til adapteren, når vi nu lige kommer så langt. Og så er jeg ved at gøre LED-lysene klar nu. Jeg har løjet alle plusserne sammen. De sidder der. Det er simpelthen for nemheds skyld, at jeg lige vælger at gøre det. Så er der nogle hvide og nogle røde, altså kabler til hvidt og rødt. Og dem, der er røde, dem har jeg slået en lille knude på. Så jeg er sikker på, at jeg kan kende dem igen i forhold til de hvide, så vi får dem monteret det rigtige sted. Så nu skal de fikseres med noget sekundlim, og det vil jeg gøre med det samme. Ja, den med de to ledninger, det er den øverste. Og der har jeg gjort det, at jeg har lige for en sikkerheds skyld, så har jeg lige bøjet sådan et lille stykke karton her. Og det er fordi, jeg vil være sikker på, at når jeg løjer ledningerne på hernede, eller limer den på, at der så ikke sker et eller andet, hvor de får berøring med metaldelene. Fordi det vil være en katastrofe. Sådan. Så skulle det ikke ske. Så vi tager den med de to på. Den har vi her. Det er toplyset. Godt. Og nu vælger jeg lige at slukke kameraet, så får jeg se, når jeg har gjort det. Det er nemlig noget fumleri det her. Ja, jeg håber det giver lidt mening. Nu er de limet i, som sagt med noget sekundlim. Og vi har den fælles plus. Det er en blå kabel, når vi snakker ESO. Og så har vi på hver af de nederste lygter her, der har vi en ledning til hvidt LED-lys og en ledning til
rød LED-lys. Det har vi selvfølgelig i begge sider. Så vidt, så godt. Nu skal vi have lavet det samme i den anden ende. Ja, så er vi klar. Vi har nu LED-lys i begge ender. Og jeg kan lige så kan man se. Det her det er så vi får. Førerum nummer 1. Og det her vi skal have lidt indvendig førerrumsbelysning. Og ellers så er kablerne klar til at blive monteret i adapteren. Det venter vi lidt med. Ja, jeg har givet forlygteren en lille smule UV-lim, for ligesom at simulere noget lygteglas. De rigtige MY'er, de har jo ikke konkav lygteglas, altså buet lygteglas, de har fladt lygteglas. Det prøver jeg at simulere her med den her UV-lim. Den er helt gennemsigtig, helt klar, så det vil sige, at det har ikke nogen indflydelse på lysstyrken. Til gengæld så ser det godt ud. Det tager lidt af den matte hinde af de små lysledere. Så jeg tænker, den er ok. Ja, den har en lille rise der foran. Kan man forvente mere af en 60 år gammel maskine? Det tvivler jeg på. Vi satser på, det er det. Vi kan teste på anlægget. Ja, nu kommer vi så til motorrumsbelysningen. Og der har jeg så gjort nogle erfaringer. Jeg har lavet nogle løsninger, der ikke var så heldige. Så har jeg fundet på det her. Jeg bruger nogle små LED-lys, det her 0603. De er ikke ret store. Og jeg forbinder dem i serie. Vi har den blå plus, og så har jeg valgt en gul. Det kan være en hvilken som helst farve. Så har jeg valgt en gul. Så det bliver så blå til plus, og så gul fra minus til næste plus. Og der skal være 4 i hver række, hvor der er 4 små lurer, hvor man kan se motorrumsbelysningen igennem. Så det vil jeg begynde at gøre klar til nu. Jeg vender tilbage. Ja, for lige at illustrere, hvor små de er, så prøver jeg lige at holde dem herhen. Der ligger en der. Og I kan se på mine fingre, den er meget lille. Så det er sådan lidt noget fifleri at få løjet ledninger på. Men det vil jeg prøve at gøre. Ja, jeg ved ikke, om det er muligt at se, hvor lille sådan en SMD eller det er. Men hvis man kan få den til at sidde, det er sådan en lille skruetving, jeg har købt. Måske kan man ane, der er sådan en lille trekant, sådan en lille grøn trekant. Det brede stykke, som vi har længst til venstre, det er plus, og spidsen, det er minus. Så man skal altid huske at løje tingene på i den rigtige rækkefølge. Så jeg finder et lille stykke blå kabel og løjer på plus. Ja, jeg fik løjet den blå laktråd på, og nu tager jeg så den gule, den skal så løjes til minusdelen. Fordelen ved det her laktråd, det er, at det er rimelig stærkt, og man varmer lige den beskyttende hinde af, den varmer man lige af ved hjælp af løgkolben. Godt. Og så skal vi, inden vi går videre, lige have en lille smule tænd på minussiden her. Ja, hvis det kan lade sig gøre. Ja. Så ikke meget til. Godt. Så skal jeg se, om jeg kan få fat i den igen. Det er et godt spørgsmål. Og vi er virkelig nede i småtingsafdelingen. Godt. Jeg vil prøve at løje den på her.
Og man skal virkelig passe på ikke at holde den på for længe, løgkolben, fordi hvis man gør det, så om man bare lige den anden tråd af. Så nu skulle den her være klar. Og så løjer man den næste på. Nu har vi jo fra minus her, så følger vi hen den gule i den anden ende. Den skal så løjes på den næste lille LED på plussiden. Og det gør vi så, indtil vi har 4 i række. Så man er jo altid bange for, at når man sætter sådan noget LED-lys ind i et metalhus, altså metaloverdel på emyren, så er man jo altid bange for, at man laver en kortslutning, fordi der er jo strøm i det her. Hemmeligheden det ligger i, at man har et krympeflex, der er gennemsigtigt. Det klipper man over i passende dele. Sådan. Og så skubber man det ganske enkelt ind over her. Yes, nogenlunde sådan der. Hen over lyslederen, hen over ledningerne. Og så tager man sin varmluftpistol. Og så varmer man lige det hele sammen her. Sådan. Der sker ingenting nu. Og der er stadigvæk lys i det. Og så gør jeg lige på dem alle sammen. Og så lige for at slutte det af, så kan man se her, jeg har limet de små lysledere, de små LED'er i. Så nu har vi motorrumsbelysning. Man kan godt ane de gule lysledere inde bag ved glasset. Det er ikke noget, man tænker over, når den kører. Og der er slet ikke, når der er lys i den. Men sådan kommer det til at se ud. Så nu skal vi selvfølgelig bare lige have lavet det samme over i den anden side. Det er jo fikseret med UV-lim, hvilket jeg finder bedst til det formål her. Jeg har nu tilvirket et lille stykke print med 11 små kobberledere. Jeg har 9 AUX udgange, og de to, det bliver formentlig de 2 yderste, vil jeg bruge til fælles plus. Der er lidt mange kabler til plus, altså de blå fra Jesus print adapter. Og det kan godt være svært at samle dem på én streng her, så derfor vælger jeg nogle gange at bruge 2 strenge til fælles blå plus. Så vi skal have løjet nogle modstande på, og det jeg først gør, det er, at jeg fræser lige kobberet væk på dem, der ikke skal være plus. Således at modstanden den kan løjes på hver sin side med afbrudt i midten, således at modstanden rent faktisk kommer til at virke. Så det gør jeg lige nu. Som I kan se, så har jeg fået fræst noget af kobberet væk, og så har jeg de her bitte små modstande, og de så kommer til at ligge henover, blive løjet på. Så lige kan vise det. Henover det vægfræse område der. Så har jeg en modstand, der rent faktisk virker. Det vender vi tilbage til. Ja, så er printet gjort klar. De 2 yderste, det er så plus. I ser, der er løjet helt igennem. Resten, de har den der brudte midterlinje, så det er der modstanden skal løjes på. Jeg bruger 4,7 kiloohm til motorrumsbelysning og til de røde baglygter. Og jeg bruger 10 kiloohm til førerrumsbelysning, og jeg bruger 1,2 kiloohm til det hvide lys, frontlys. Så det skal så løjes på nu. Det vil jeg ikke lige vise, men I ser resultatet om lidt. Ja, så er modstanden løjet på. Vi har som sagt 1,10 kiloohm, det er den længst til højre. Det er til førerrumsbelysning, så har vi 4 styk 4,7 kiloohm. De 2 af dem, det er til motorrumsbelysning. De 2 andre, det er til de røde baglys, en i hver ende selvfølgelig. Og så er der 4 1,2 kiloohms, og det er til frontlyset. Det deler jeg op i toplys og driftlys, altså 1 for oven og 2 for neden, der kører separat. Og det kræver 4 modstande. Så skal der løjes ledninger på. Ja, så er de små kabler løjet på printet.
på højre side af modstandene, og når vi så får adapteren om lidt, så skal de tilsvarende kabler selvfølgelig løjes på den anden side af modstandene. Og som I kan se, så har jeg prøvet at trække kablerne i nogle krømpeflex strenge, sådan at de ikke fylder det hele. Lime dem fast med noget sekundlim. Hen i bagenden her ligger der lige en klump ledninger. Det fikserer vi lidt med noget stoftape. Så sådan kommer det til at se ud. Ja, så bevæger vi os ind i sidste fase. Jeg har så en lille adapterplatin, hvor vi skal have løjet alle AUX'er, strømførende og stel på. Jeg har valgt lige at løje en ekstra blå ledning på, det er jo det, der er plus. Fordi der er sådan lige en ekstra løjemulighed til en U plus der. Og da jeg har 2 steder på mit print her, hvor jeg kan have U plus, jamen så er det smart lige at have 2 ledninger til det. Jeg løjer ledningerne på, og så kommer jeg tilbage. Og så lige en lille mellemlanding her. Nu er alle ledninger løjet på printet. Vi har AUX 3-6 her, de løber hen her og op her. Og så har vi dem, der skal hen til motoren og til strøm og til stel. Og så har vi de blå her, der skal løjes på hver sin side herover. Så nu skal ledningerne bare kortes af, klippes til, og så gælder det om lige at få de rigtige AUX'er koblet på de rigtige modstande, så vi er sikre på, at lyset bliver rigtigt. Det gør jeg nu. Ja, og så er hele herligheden løjet på. Så nu skal vi have programmeret dekoderen, og højttalerledningen sidder på selve dekoderen. Man kunne godt løje dem på printet. Det er ikke nødvendigt, synes jeg. Det er udmærket, den ser der. Så vi skal have programmeret. Vi downloader AMY-filen på dekoderen, og så monterer vi den efterfølgende. Lad os se. Ja, så kommer det store øjeblik. Jeg har fået løjet ledningerne på. Jeg har også kamufleret det lidt her, eller dækket det lidt til med noget stoftape. Højttalerledningen her, det er sådan lidt ligegyldigt, hvordan den vender, men det er det bestemt ikke med motortilførselen. Motorledningerne. Det værste, der kan ske, det er, at lokomotivet kører baglæns, når man tror, den kører forlæns. Så jeg har lige sådan markeret lidt med noget sort på begge sider. Så laver jeg lige sådan en lille beskyttelseshætte. Sådan. Det har jeg også gjort med i strømførerledninger. Det er jo meget, meget vigtigt, at de bliver vendt rigtigt. Ellers så er der meget andet, der går galt her. Så de har fået lidt sort sværte. Så kan vi også godt lige pakke dem lidt til. Sådan. Og så sætter det koderen på sin plads. Så for lige at gøre det hele helt færdigt, så kan vi gøre det, at vi lige dækker dekoderen til. For god ordens skyld. Det var ikke stort nok. Der er vi lige et nyt stykke. Det er jo heldigvis ikke det, der koster mest. Sådan. Den her rækker bedre. Yes, det tror jeg, den gør. Så. Godt. Så skal vi have lukket det. Jeg har også faktisk lavet en lille strømførende kobling her bag til. Løjer en ledning på, sådan. Så vi kan få noget lys i nogle vogne, hvis på et tidspunkt ønsker det. De her ledninger, dem vil jeg gerne have herhen. Højttalerledningen, den vil jeg gerne have derhen. Så må vi se, kan vi få det til at fungere. Skulle jeg meget gerne. Der er noget galt her. Hvad er der? Hvad er det for snæver? Ja, det er nok højttalerledningen. Nå. Den kunne man måske godt sætte der i stedet for. Det kan gå med, at jeg ikke lige sker noget ved det. Prøv lige igen. Det var meget bedre. Meget bedre, som vi siger på godt jysk. Vi skruer skidtet sammen. Se, dekoderen har så en ny lyd, og nu vil jeg sætte den over på programmeringsbordet på Asus
programmer, og så vil jeg se, hvordan det virker. Jeg har selvfølgelig bare taget en af mine andre Emio-lyde og lagt ind på den her dekoder. Det er nemmest, for så er alle AUX'erne det sted, hvor jeg forventer det, og det må vi lige se, om det kommer til at passe. Ja, jeg råder jo med en del ting, så nu har jeg sat den på sporet, så prøver vi at sige go. Er der lys på? Ja, det er der. F7, den skulle gerne give. Jeg kan lige køre lidt tilbage, måske kan man bedre se det. Her har vi toplyset. Og så F7, det er AUX1. Det var der også. Og fjernlys på det nederste kommer der. Og fjernlys på toplyset kommer der. Og så skifter vi lige kørselsretning. Og så skal vi have noget rød baglys på. Godt. Det var lige vores printer, der kørte en tur der. Det var lidt. Det beklager jeg lige. Ups. Jeg har rodet lidt med nogle BN-vogne. Jeg havde lavet lys i dem i forvejen, men nu har jeg så lavet nogle strømførende koblinger af Märklins. Jeg har fiflet lidt med slæbesko, så vi kunne få lys i dem. Så jeg regner med 11-12 her, jeg skal ud og køre med BN-vogne. Jeg har 7 af dem. Jeg mangler lige at få strømførende kobling på nogle af dem, men jeg har der 5 klar. Spændende at se, når vi kommer til køren. Jeg laver lige en kørevideo herinde så længe, så kan I se, hvordan tingene ser ud, når det kører på anlægget. Håber I har lyst til at følge med, og ellers så skulle I bare have slukket for længe siden. Tak for i dag.